Nu skal vi se nærmere på en sport, der har sin rødder i Kina, nemlig karate. Karate stammer helt tilbage fra det 12. århundredes Kina. Herfra bredte kampsporten sig til det øvrige Fjernøsten, til Korea og til Japan. Men det er først fra begyndelsen af 40'erne, at man kender karate som en sportsgren på vore breddegrader. Og i dag er det sådan, at der er ca. 7.000 personer i Danmark, som dyrker karate i en eller anden form. Der findes mange forskellige udgaver af karate. Den berømte zigzag-version, som jeg demonstrerede i indledningen her, den hører nok ikke til blandt de officielle, så den skal altså ikke tælles med, når jeg siger, at der findes ca. 15 forskellige karateformer. De fleste karateformer har det til fælles, at man bruger hænder, arme, ben og fødder som våben. I nogle bruger man hænderne og fødderne lige meget, i andre, f.eks. taekwondo, så bruger man benene mest. Så er der forskel på den måde, man bevæger sig på, på tempoet og på den måde, man slår og sparker på. Zigzag har været på besøg i en klub i Aarhus, der har specialiseret sig i det, der hedder All Styles Karate. Det er en speciel form for karate, som bygger på elementer, der er taget fra de andre stilarter. Hvis du kun kender karate fra videofilm og computerspil, skulle du prøve at besøge en karateklub. Så vil du opdage, at det er andet og mere end slagsmål og håndkantslag. Det handler nemlig også om meditation, disciplin og respekt for hinanden og sportens regler. Før du går ind i træningssalen, skal du for eksempel smide skoene. Altså, vi går med bare tæerne, og det er jo meget ubehageligt, hvis der kommer nogen ind med nogle plæversko. Så derfor stiller man skoene ud i gang. Er du kendt med Østens mystik, er de indledende øvelser rent barnemad. Men for en dansker virker det sært, når deltagerne i Shotokan Sportscenter starter timen med at lukke øjnene andægtigt, for derefter at bukke under udstødelse af det japanske os. Det kaldes også mokusu. Man mediterer, man koncentrerer sig virkelig om at glemme alt andet. Nu skal man til at koncentrere sig med karate. Og det er det, vi skal til at lære nu. Men bortset fra meditation og koncentration, er de vigtigste elementer i sporten den daglige træning, figurøvelserne og selve kampen. Grundtræningen består i at indøve slag- og sparketeknikker, og det foregår som her i store hold under kyndig ledelse af en af klubbens bedste. Stemningen er præget af dyb koncentration, og kihai-råbet gælder igen og igen. Det øger styrken i koncentrationen. Altså, man skal jo forskrække modstanderen. Du har jo hørt, når man råber, ikke? Det er både for at gøre modstanderen sådan lidt bange, og så skal man også pumpe luften ud af maven, så hvis man får et slag i det angreb, man går ind i, så det ikke gør så ondt. Deltagerne i denne træningstime er mellem 8 og 16 år. Det er nemlig ikke så meget alderen som bæltets farve, der afgør, hvem du træner med. Som helt ny må du starte med det hvide bælte, men er du skrap nok, kan du siden bevæge dig over gul, orange, grøn, blå og brun, til du når til det sorte bælte. Bæltet, der fortæller, at du er trænet i kampteknikker, som kan være dødbringende. Lærer man at slå andre mennesker ihjel hernede? Til en vis grad, ja. Men altså, vi lærer jo ikke, at vi skal gå ud og slå mennesker ihjel. Det er ikke det, vi lærer. Vi lærer selvforsvar. Finn er 13 år og har dyrket karate i 4 år. Han er så skrap, at han nu er hjælpetræner. Det giver ham ret til at kommandere med de bæltfarver, som ligger under det blå. Det er da meget sjovt en gang. Altså, nu skal man jo også passe på, at man ikke overdriver. Så får man jo uvenner, og det skulle man jo helst ikke have. Her er han i gang med at træne grundelementerne slag og spark. Et andet vigtigt element er kata, hvor du bevæger dig i et fastlagt mønster, som om du kæmpede mod flere usynlige modstandere.
Hvad siger du til, at du skal finde dig i Finns instruktioner? Det synes jeg, Ulla. Det er okay. Han er jo, de græder højere end mig, så bliver man også nødt til at adlyde ham. Hvad nu, hvis han en dag tvinger dig til at tage 100 armbøjninger, og du bliver for enormt ondt i knurrene, hvad så? Så gør jeg det. Hvorfor begyndte du at gå til karate? Ja, det er godt. Jeg kan lide, det er den strenge disciplin. Jeg synes udmærket. Hvorfor er det godt med disciplin? For ellers lærer du det ikke ordentligt. Hvis du siger, ej, jeg gider ikke rigtig lave sådan noget der, så kan du ikke ordentligt lave det. Du lærer det ikke ordentligt. Er der andet ved det, der er godt? Ja, der er hyggen. For eksempel, når du kommer hen i, så sidder vi for eksempel ude og kigger blade. Der er nogle blade, og der er fester, og der er sådan en hyggeaften, der kommer også, og der kommer videoaften for os. Og for eksempel, man kan også tage ned andre dage, bare stå herude og så snakke med andre. For det står enhver frit for, om man vil nøjes med grundtræning og katager. Hvis man hellere vil hygge sig i klublokalet, kan man jo i stedet kæmpe lidt med computeren. Siger man derimod ja til den fri kamp, må man også regne med det knups. For selvom reglen er, at du ikke må slå igennem, men kun markere, kan det godt give skrammer. En såkaldt fri kamp varer cirka 2 minutter. Her er det 2 drenge, som har dyrket karate i 1/2 år som prøvekræfter. Kampen ledes af 2 dommere, og de ser mere på slagenes tekniske udførelse end på den rå kraft. Så det gælder ikke kun om at slå hårdt. Alligevel er det godt at have udstyret i orden, hvis uheldet skulle være ude. Det her, det er sådan nogle handsker, du tager på sådan her, for ikke at skade modstanderen. Og så dem her, de til, hvis der nu er en, der sparker dig op i skridtet, så. Så er det sådan noget plastik, hårdt plastik. Og så dem her, det er sådan nogle gummi nogle. Det er ikke for, at det ikke skal gøre ondt i tænderne, det er for, at du ikke må smadre dem. Så det vil sige, at inden man går i kamp, så er man altså godt udrustet? Ja. Så du slår dig slet ikke? Nej. Men i solum plexus, det hedder det her i brystet, der kan det godt gøre lidt ondt, hvis du får sådan en lige her. Det kan godt gøre lidt ondt. Ellers karate, det er jo ikke ligesom boksning, hvor du bare langer ud simpelthen. Du kan ikke styre dine bevægelser. Karate, der tænker du over, hvad du vil gøre. Og det er rart at vide, hvad man skal gøre i en presset situation. Hvis man som her bliver angrebet af en med kniv, og det ved de sorte bælter alt om. Tror du, du får det sorte bælte? Ja, hvis jeg bliver ved med at træne, og det gør jeg højst sandsynligt. Så. Det håber jeg, der går at få. Jeg ved det ikke. Hvis jeg bliver ved, så går jeg nok. Det regner jeg med.